Hvis du en dag skal lave en nødtætning af dit træskib, din kutter eller din jolle, eller hvad der nu kan være los, man tager vand, så kan du gøre det med noget savsmuld. Og jeg vil prøve at vise, hvordan det kan lade sig gøre her. Så noget savsmuld, noget fint tyndt, eller fint noget, som kan sætte sig ind i alle revnerne. Putter ned i en spand, som du har fastgjort til en bådshage eller en lang stang, eller hvad du nu har. Og så skal du sætte et låg på med en snor i. Sådan. Skal bare lige sidde fast, så det ryger af. Skal ned i vandet. Sådan her. Ned langs bunden. Og så hiver du i snoren. Sådan. Og rykker lidt rundt i det. Så kommer der savsmuld op langs hele siden af bunden. Så skulle det gerne sætte sig ind i alle sprækkerne. Ja, det var sådan set det. Held og lykke.